Jeg vil starte et let's play alene. Altså, der er ikke nogen med. Første episode. Og vi skal lave et navn til den her server. Hvad skal det være? Det skal være Hogs. Oh fuck. Whole set. Så skal det let's play. Så game mode survival. Eller cheats, det er off. Vi gider ikke cheat den her. Så vi creator. Stort øjeblik. Dun, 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 dun. Yeah. So sweet. So sweet. Okay, what is happening? Så, nu er vi inde. Hvorfor er det her mit skin? Ja, GG. Så der er bare med at hugge lidt træ her. Det plejer stadig at være med skin. Det fuck noget lort. Det er en ommer. Så der, vi går bare i gang lidt. Først noget, kan bare lige. Jeg har 5 træ. Ups. There is trees. Vi tager det bare helt lortet. Vi skal rigtig meget. Det er meget. Og nu kan vi endelig stå herinde. Vi begynder bare. Altså, jeg er virkelig noob til Minecraft, så hvis I gerne vil se en, som er sådan bare, som er pro eller sådan, så skal I fandme ikke se hele den let's play. Det kan selvfølgelig godt være, at jeg bliver lidt bedre efter løbet af tiden. Men de første 5, 6, 7, 8 episoder, der kommer til at være fucking fucked up. Jeg har bare hørt, eller sådan, jeg tror, jeg spillede det 12 timer i hele, så jeg er virkelig røvsukker. Jeg hugger 100. Altså, jeg er virkelig bad. Man kan ikke engang sætte ord på det. Det er fucking sick. Så hvis jeg gør noget forkert i starten, så er det fandme... Så skal jeg fandme bare sige til, mand. Skriv det i comments. Jeg er ringet som en motherfucker. Men jeg ved alt det der med shift og sådan noget, så det var fuck it. Okay. Som jeg ved. Here we go. Hvad gør jeg? Vi laver nogle sticks. Dark. What? Hvad skal vi lave? Ej, det er lige meget. Det bruger vi til at bygge hus med. Fuck, hold din kæft. Hold din kæft! Busse. Og vi skal finde verdens sejeste sted. Hvis I synes bare sådan, wow, amazing animal. Hvad er det? Oh shit, Morten, der skal jeg fandme ikke ned. Fed færdig. Come on. Nick. Der mister jeg lige fornemmelsen af det hele. Det er sgu da noget. Det er sgu da rigtigt. Shit. Men it's good. Jeg ved ikke. Hvad skete det der? Fuck det. Fed faggot, mand. Faggot. Fuck. Du spiller smart. Der. Fandme dig. Bøsser. Bare lige så jeg har intet imod bøsser eller homoseksuelle. Jeg har intet imod det. Jeg kan bare godt lige sige det, fordi det lyder godt. Rigtig godt. Okay. Ja, altså lige nu så ved jeg ikke lige, hvad jeg laver. Jeg prøver at finde det bedste steder. Af alle steder. Fuck det. Yes. Fuck, man.
så er det også bare 100 år siden, jeg spillede det. Så selvom jeg var lidt god, så kan jeg ikke huske et skid af, hvad det var. Jeg ved ikke, har jeg sådan en specielt... Det var sådan en beat. Oh, shit. Oh, no. Nøgne. Dvoin. Nej, pisse lort. Åh, mormor med pizzeria. La, mormor med. Åh, fuck. Nej, dvejne. Scheisse, svejse. Hvorfor snakker jeg tysk? Så, det er ikke engang tysk. Jeg kan ikke skide tysk. Jeg får fucking ringe til tysk. Så. Hallo? Fuck. Ved du hvad? Vores sted, det er right here. Orker ikke at fjerne. Nej. Vi fjerner bare lige udkanterne, så kan det styre sig selv. But who cares, right? Who cares? Shit! Holy fuck. Holy scheisse, man. Dvejne, altså chill. Øj, vi skal lige... Så... Kom nu, bam, bam. Okay, ding. Ding. Okay, vi starter bare ud med det her little shit. Så kan vi kan til lave større jo. Det er meget. Fordi lige så der lige hjemme med nogle af sine fucked up veninder. Åh, mamma mia, pizzeria. Mamma mia, pizzeria. Fuck, jeg ringte det her. Okay, det er pisse, mand. Det er altid noget at starte helt om på et Minecraft game. Okay. Vi stiller lige her. Lige nu er jeg pænt fucked. Skal lige lave en træøkse. Hvad fuck laver? Come on. Der så lige kan hugge noget brænde. Det skal vi altid gøre, det ikke? For fanden, der knægt. Så. Bang. Wait, hvor er der mange hernede? Der er fucking mange. Der var 2. Fuck, det er fucked up. Så er der sådan en lille lemmelad pool der, og så her også. Det er super duper. Det er super duper. Der er sådan en lille vandkløft ting. Selvfølgelig. Motherfuck, hvordan har de fucking lille blad? Nej, jeg orker ikke bruge noget, det er grå. Det er bare gravel. Kom. Hin to skoven, and dvigens vagen, og dvigens vagen dagen, and dvigens vagen dagen. Ja, altså hver Minecraft episode bare kommer til at være 10 minutter, så jeg kommer til 2 minutter eller noget. Jeg kan lige holde super godt ting. Television. We just come and suck it from the bottom. Now we eat. Okay. Det er super det her. Det føles virkelig swag. Nej. Ikke sex with a ginger, men sex with a girl. Yes. Det er super duper. Den har porno i det sted. Jeg kan bare mærke det. Bare mærke det. Et andet sted i verden. Jeg tror faktisk, jeg ender episoden her. Så må I se med.
Eller håber jeg er glad for, at I så med i den her, hvis I så med hele videoen. I skal bare fucking se den. I skal ikke bare... Fuck jer, der bare har spolet hen til det sidste. Fuck jer. Fuck jer. Men alligevel nice nok. Men så... Husk at subscribe. Hvad du kan finde på af pisselort i fremtiden. Og stuff. Så med næste episode af Minecraft.